Ja, som tidligere annonceret, så er det mig en stor fornøjelse nu at introducere dagens festtaler. Kan med Ph.D. og forskningschef fra, eller i Lundbeckfonden, Anne-Marie Engel. Anne-Marie, hun blev kan med eller læge fra Københavns Universitet i 89, og det var også fra Københavns Universitet, hun tog sin Ph.D. I årene 95-3, der var hun postdoc og ansat som forskningsassistent ved Barsel-instituttet, også ved Københavns Universitet. Og i 2004 var du ansat i en forskningskoordinationsstilling ved Statens Serum Institut. I 2005 så blev du assisterende forskningschef, som det hed, i Lundbeckfonden. Og siden 2008 og frem til nu har du med stor bravur været forskningschef ved Lundbeckfonden. Lundbeckfonden blev stiftet helt tilbage i 1954 og er i dag en af Danmarks førende fonde inden for finansiering af sundheds- og naturvidenskabelig forskning. Lundbeckfonden støtter uafhængig forskning af højeste internationale kvalitet og har i særlig grad sit fokus rettet mod unge forskere, internationalisering af dansk forskning i alle mulige aspekter. Og jeg skal sige, at vi har nydt stor gavn af jeres gavmildhed mange gange. Ikke fordi vi er Aarhus, men fordi vi har noget at byde ind med, som I synes, I vil støtte. Derfor, og ikke for andre ting. Anne-Marie har også siden 2013 været medlem af bestyrelsen ved Oslo Universitet, som er Norges største universitet, som bekendt. Og det er mig stor fornøjelse nu at give dig ordet, Anne-Marie, og du vil give ordet eller en festtale, der bærer titlen Lille Doktor, hvad så? Værsgo, Anne-Marie. Jeg skal høre, om der er lyd på. Det er der, kan jeg høre. Og godt. Tak for introduktionen. Jeg vil sige, jeg har aldrig mødt Anders Breinbjerg før i dag. Men som I kunne høre på min tale, så er det ikke kun som nyslået læge, at man kan gøre sig nogle af de overvejelser, du var inde på der. Og jeg vil sige, at vi deler i hvert fald ærgelsen over, at det bliver vanskeligere for medicinstuderende fremover at kunne tage ikke en pause, men et stop undervejs i studierne og forske, kunne bidrage til den samlede forskningsviden i Danmark og også kunne finde ud af, er det der forskning noget for mig, eller er det ikke? Men man kan sige, at der bliver truffet mange beslutninger politisk og på anden vis, og der er jo ikke nogen forbud mod at træffe dem om, så man kan jo håbe, at det er noget, som ændrer sig på sigt. Først og fremmest, kære 164 nye læger fra Aarhus Universitet, et kæmpestort tillykke til jer hver især. I har gennemført en lang, kompliceret uddannelse, som har skulle forberede jer på en masse meget forskellige arbejdssituationer og arbejdsmuligheder. I har lært at lære meget, meget store mængder af pensum på kort tid, og til at prøve noget af det af anvendt i kliniske og patientnære forløb undervejs i jeres studie. Jeg har også lært, at nogle ting skal man bare lære, fordi det skal man. Jeg kendte ikke den med håndrodsknoglerne, jeg kender den med hjernenerverne, det gør I muligvis også. Der er i hvert fald rigtig mange læger, jeg kender uanset kandidatalder, som kan en ikke helt stueren remse, som hjælper dem med at huske forbogstaverne og rækkefølgerne på de 12 hjernenerver. Jeg har også lært at anvende et ret præcist fagsprog, baseret på latin og græsk, om symptomer, diagnoser, behandlinger og prognoser. Og nu skal I så, I allerede startet under studiet, men stadigvæk øver jeg mere i at afkode det igen, når I skal tale med patienter og pårørende, kommunikere med dem omkring sygdom og fremtidsudsigter. Og samtidig, så skal I også huske at holde fast i det der samtidig ret kritiserede fagsprog, fordi det er altså den mest præcise måde at kommunikere med sine kolleger på. Så man skal kunne begge dele. I har øvet jer i med præcision og respekt at prikke hul på jeres medmennesker. Både i overført betydning, når I har optaget journal, enten i rolige omgivelser i praksis eller sådan en kaos situation i en skadestue. Og rent fysisk og forhåbentlig rimelig grænseoverskridende de første gange, når I har skulle tage blodprøver, lægge venfløren eller assistere ved operationer. Lige om lidt, så skal I aflægge lægeløftet. Og den lægeløftets formulering giver en ret tydelig føring for, hvad det er for en aftale, man indgår med sig selv, sin samvittighed, sin integritet, vores velfærdssamfund og sine patienter. For det virker, man får som læge, uanset hvordan man bringer sin uddannelse i anvendelse fremover. Man kan komme rigtig mange forskellige steder hen arbejdsmæssigt med sådan et kantmed diplom i baglommen.
Og det vil jeg komme lidt rundt om i talen her, men mit omdrejningspunkt og mit budskab til jer skal være, at I skal huske jer selv på den rejse, der ligger foran jer. Og det er næsten så indlysende, at det kunne stå på flappen med en gajoleske eller en tilsvarende lille holdeplads for hverdagsvisdom eller slidte ordsprog. Men jeg er altså hastigt på vej ud i en verden, hvor jeres omgivelser, både de umiddelbare i form af kolleger og andet sundhedspersonale, folk højere op i systemet, brugere af systemet og de politikere, der afsætter midler til det, har rigtig, rigtig mange holdninger til, hvordan I skal gøre tingene, hvilken hastighed I skal gøre dem med, hvilken rækkefølge I skal gøre dem med i, hvilken prioritering I skal lægge til grund, og også ikke helt sjældent, hvor jeres loyalitet som læger retteligen bør ligge. Og derfor mener jeg, at det er rigtig vigtigt, at I husker, at hvis ikke I først og fremmest er lojale over for jer selv, så kan det være rigtig svært at navigere med sig selv som passager i sådan en lille nydimitteret jolle der med plastik over og rigtig, rigtig mange meningshajer i havet rundt om en. I Danmark er der 366 læger per 100.000 indbyggere. Det gør, at vi ligger på en 22. plads på en verdensrangliste, hvor er der 192 pladser i alt. Den højeste lægetæthed har man i Monaco. Der har de 706 læger per 100.000 indbyggere. Der stod ikke noget i statistikken om, hvilke specialer, der er mest brugt i Monaco. Men de er bare 38.000 mennesker i det der lille land med så mange læger. Nederst på listen ligger Tanzania med 0,8 læger per 100.000 indbyggere i et land med over 49 millioner mennesker i alt. Ulighed i sundhed er et begreb, som fylder mere og mere i debatten. Både som Allan var inde på, når det handler om vores eget lille privilegerede land, hvor der viser sig at være så langt fra top til bund, når det handler om fremtidsudsigterne for folk med kronisk sygdom. Men i sandhed også, når man ser ud over sin egen skandinaviske næsetip og ud i en verden, hvor det på ingen måde er ligegyldigt, hvem der bringer en til verden og hvordan man hjælpes videre i den. Vi er et velfærdssamfund med et veludbygget offentligt sundhedsvæsen, som de fleste af jer bliver en del af på den ene eller den anden måde. Den solidaritet, der er indbygget i sådan et system, den er under pres i de her år. Og det betyder, at systemet som sådan under pres er under pres. Og det betyder, at I kommer til at opleve det pres, og I skal være med til at takle det i jeres virke som læger. Så man kan jo stille spørgsmål, hvis jeg kan få den her til at skifte. Det kan jeg ikke. Jo, der var den. Sådan. Hvorfor ville I egentlig være læger i første omgang? Sikkert ikke af samme grund alle sammen, og måske heller ikke af samme grund i dag, hvor I er det, lige om et øjeblik, som I havde som motivation fra starten. I står ved vejs ende på et studie, og ved starten af et helt arbejdsliv med lægeløftet som følgesvend, og tror man, at man har det med sig altid, ligegyldigt hvad man kommer til at arbejde med fremover. Og det er godt at have med sig. Man kan bruge det i rigtig mange sammenhænge som rettesnor for sit virke, også når man lige har den fysiske eller mentale lægekittel på. Men kan I egentlig huske, hvorfor I valgte, som I gjorde dengang? Er I med til at bekræfte den opfattelse, som nogen har, nemlig at nybagte studenter ser på deres eksamenssnit og spørger sig selv, hvad er den dyreste uddannelse, jeg kan få for det her snit? Okay, så er det den, jeg skal have. Ham her måske. Eller hende der. Personligt tror jeg ikke, der er så mange, der gennemfører medicinstudiet med den motivation. Så hvis det er den, man har haft fra starten, så har man forhåbentlig fået en anden og mere meningsfuld undervejs. Men for det der høje gennemsnit, så kan man i hvert fald helt sikkert som minimum få nattevagter, dårlig samvittighed, kæmpestort ansvar på en stor teoretisk og ret lille praktisk erfaringsbase. Og man kan komme til at føle sig som et meget lille og rigtig, rigtig skrøbeligt tandhjul i et meget stort og besværligt maskineri. Men at man kan få andet og mere end det, det siger sig selv, for det her er jo altså ikke en beskæftigelse, folk de render væk fra, men de bliver i den i rigtig mange år. Der findes den her hjemmeside, som faktisk hedder Fremtiden er din. Og der kan man gå ind, ikke der hvor I er nu, det er alt for sent, men når man er ved starten af at vælge, hvilken uddannelse man gerne vil have, og finde ud af, hvad er jeg for en? Er jeg sådan en, der mest vil bruge hjernen? Er jeg tænker, jeg er en analytisk person? Er jeg sådan en føle-, sanse-, hjertecentreret person? Eller er jeg sådan en, der bruger hænderne til at handle og skabe? Og jeg tror, at rigtig mange af dem, som vælger medicinstudiet, det er dem, der har lyst til at sætte krydset med alle tre. Fordi alle tre dele er en meget, meget vigtigt element i det at være læge. Samtidig må man jo sige, at lægegerning og dermed også medicinstudie på vej derhen er noget af det mest romantiserede og hypede, der fås. Måske lige bortset fra politiarbejde, fordi sådan her så det ud en gang, ikke?
Lægen med den gyldne kniv, han ville ikke slippe den gyldne kniv. 2,5, så den er lidt gammel, den der roman. Men det er jo ikke noget, der har ændret sig over tid. Så hvis I har haft tid til at se tv, mens I læste medicin, det har I selvfølgelig ikke haft så meget, og måske hvis I ser det, er det kun dokumentarer om vigtige ting. Men med nogle af jer alligevel er faldet lidt ned i serieland en gang imellem, så ved jeg også, at det findes i vid udstrækning endnu. Fantastiske serier, som kører i årevis med virkelig smukke mennesker, der har sindssygt god tid til hver eneste patient og deres pårørende og hinanden. Spandevis af kærlighedsaffærer på kryds og tværs. Og når folk af en eller anden grund ikke skal være med i serien mere, så er det ikke sådan, de skifter job, som det ville være i det virkelige liv, så dør de. Og de har også tid til at komme med sådan nogle gajolvisdomsagtige udtalelser efter hver udsendelse. Og så den helt, nu ved jeg ikke, om jeg kan pege med den her, den helt urealistiske der, når man sidder på en bar efter en arbejdsdag og debriefer, så har man en pose med et par sko fra en lækker butik og et præparatglas med et eller andet interessant organ, som man lige kan diskutere hen over sin gin og tonic. Så sådan kan man også opfatte, hvad lægelivet og lægeverdenen er for noget. Og så er der sådan ham der, han hedder Dr. House. Han er medicinmisbruger. Han er smadersur. Han er også dygtig, og han bruger hele sit aktive lægeliv på at spænde ben for sine kolleger, når de skal prøve at udrede nogle meget, meget komplicerede tilfælde. Så er der på den dokumentariske side, så er der så nogen der, det er måske nogle af jer, redningskvinder, som hyper det, at kvinder kan være sådan i nogle klemte situationer og tage hurtige beslutninger og arbejde med det akutte. Så der er klichéer nok at vælge imellem. Men det er nok ikke der, man skal hente mest inspiration til sit fremtidige virke. Ellers er det i hvert fald en umanerlig brat opvågning, vil jeg sige, når man kommer ud herfra. Så jeg håber da, at I hver især har tænkt over, eller er begyndt at tage hul på at tænke over i hvert fald, hvad skal fokus så være for jeres lægegerning? Er det den hele patient, væk med apparatfejlsmodellen, den hele patient, god kontakt, den empatiske læge, som følger? Eller tænker I, det er sgu nemmere, hvis man har patienterne i små stykker? Farvet under et mikroskop, de ligger helt stille, det siger ikke noget. Og man har bedre tid til at kigge på dem og tænke sig om, og levere selvfølgelig nogle svar tilbage i systemet. Man kan også få flydende patienter, hvis man er klinisk biokemiker, og bidrage til lægearbejdet den vej. Så kan det også være, at nogle af jer vil forske i sygdomme og sygdomsmekanismer. Og hvis man gør det, så gør man jo meget tit det, at man modellerer bestemte dele af sygdom eller bestemte interaktioner. Og hvis det er noget, som handler om hele sygdomsforløb eller bestemte mekanismer for nogle forskellige funktioner af celler for eksempel, så bruger man dyremodeller. Og musen er den mest anvendte dyremodel, så det kan også være, at der er nogen af jer, der vil gå den vej. Der er også denne her mulighed. Der er registre og databaser, hvor man ikke længere kan se den enkelte. Men på basis af anonymiseret information om mange kan se mønstre, som kan give viden, der kan bringes tilbage og hjælpe den enkelte i form af bedre og mere præcis behandling, eller de mange i form af bedre og tidligere diagnostik og forebyggelse. Og endelig kan det jo være, at jeres kald ikke ligger her, men ligger ude i verden for altid, eller for perioder i hvert fald, der hvor lægetætheden er lav, og nøden er stor, og meningsfuldheden med ens lægearbejde kan føles meget, meget tydeligt. Og det er slet ikke sikkert, at I er nået til en endelig beslutning om det endnu. Der er bare rigtig, rigtig meget at vælge imellem, når man står med det eksamensbevis, som I har i dag. Og jobsituationen, den er rigtig god, hvis man går ind på uddannelsesguiden. Det er altså også tidligere forløbet, vil jeg sige, men I kan jo lige se her, jeg var derinde forleden dag. Hvis man vil være læge, så er der rigtig gode muligheder i hele Danmark. Det siger systemet selv. Hvis man nu tænker, okay læge, man kan også bare skippe alle de der mellemtrin og tænke, jeg skal være overlæge. Der er også rigtig, rigtig gode muligheder i hele Danmark. Det er da rigtig rart at vide. Hvis man så tænker, okay, det er en anden måde, jeg skal bruge min viden og mit virke på, så hvad med at blive sygehusdirektør? Det kan man også. Det ser okay ud. Ikke helt så godt, men der er stadigvæk nogle muligheder der. Det der med at være direktør, så er man chef. Og det, man kan være helt sikker på som læge, jeg tror uanset hvilken sammenhæng man kommer ud i, det er, at I får rigtig, rigtig mange chefer. Og det er slet ikke alle jeres chefer, der er læger. Her er der en. Han er ikke jeres chef ret meget længere, men han er læge. Her er der en anden en. Han er ikke læge. Han er den mest magtfulde person i sundhedsvæsenet i Danmark. Og her er der chefen for det hele.
Det har fået mig til at tænke på, især det der med chefen for det hele, som er en meget engageret sundhedsminister. Jeg var inde og tjekke på Folketingets hjemmeside. Jeg tror ikke, der sidder nogen læger i Folketinget lige nu. Så man kan også gå ind i politik og påvirke tingene oppefra, hvis det var det, man skulle have lyst til. Men med de der mange chefer kommer der også rigtig mange opfattelser af, hvordan de opgaver, der er som læge, de bedst løses og organiseres mest effektivt. Og der er også rigtig meget diskussion af, hvilke opgaver er faktisk vigtigst i sundhedsvæsenet. Og for jer, der sidder bag os, vil jeg sige, der står en mand her, han har rigtig, rigtig ondt i skulderen, og han siger, har I kigget på mit røntgenbillede? Og det er røntgenbilledet af patienten til venstre. Og herover til højre er der, lidt i midten, to læger og et organisationsdiagram. Og så siger de nej, for vi skal først finde ud af, hvem der har ansvaret. Og så kommer der en mere her, som også nu her med sundhedsplatformer og andre ting, der buller derudaf. Der er en patient, der kommer ind der, hvor lægen sidder med alle skærmen og spørger, forstyrrer jeg? Ja, siger lægen så. Det gør du. Og den der balance og de mange, der siger, at det her er vigtigst og det her er vigtigst, det gør det endnu vigtigere, synes jeg, at I holder fast i, okay, hvad er det, den vigtige opgave for mig er lige nu? Hvad var det egentlig, jeg sagde ja til, da jeg aflagde det der lægeløfte? Så kommer man ud som lille læge eller som ny læge, og der kan siges rigtig, rigtig mange vittigheder om det også. De er ikke særlig gode, de fleste af dem, men de er der. Fordi det hedder så, at hvis man som ham her, som er sådan en weekend mountainbiker i gul og sort spandex, tænker jeg, som sidder i en bank eller et forsikringsselskab til hverdag, han er skvattet på sin cykel. Han er også en, der læser nyheder og følger rigtig meget med i dem, så på vej ind i ambulancen siger han, det er jo lørdag, så egentlig vil jeg hellere bare køre hjem. For han er ikke rigtig sikker på, at der er nogen på vagt i sundhedsvæsenet, som kan finde ud af det. Det er jo selvfølgelig ikke rigtigt, men det er også en fordom, som man bliver mødt med som ny. Så bliver der stillet spørgsmål ved ens autoritet hele tiden. Og ham her, patienten i sengen, han spørger lægen, når er vi røget længere ned på troværdighedslisten, for sådan nogle barometer bliver der jo også lavet hele tiden. Der er rigtig mange mennesker, der laver barometer om, hvad andre mennesker laver. Så er der en anden form for spørgsmålstegn ved autoriteten, og det er sådan noget som det her. Det er fra denne uge eller sidste uge. Det handler om, at man i Folketinget med meget stort flertal har vedtaget, at manipulation af ryggraden ved ikke lægeligt uddannet er noget, som man skal sige ja til. Og det går imod den anbefaling, som Sundhedsstyrelsen var kommet med. Og jeg tror kun, der er to partier, der har stemt imod, så det er bare Liselotte Blixt her, der har lagt ansigt og citat til, men de er rigtig mange, der synes det samme. Jeg lytter ikke altid til Sundhedsstyrelsen. Og hvis vi skulle gøre, som Sundhedsstyrelsen anbefaler, så ville der slet ikke være brug for sundhedspolitikere. Det er jeg ikke enig i, for der er nogen, der er det fagfaglige, og så er der nogen, der træffer de politiske beslutninger. Men det er bare den slags, det kan godt være, at du er ekspert, men derfor synes vi andre måske noget andet. Det bliver man altså mødt med som læge, og det skal man bare tage med. Så er der også vittigheder om ens selvopfattelse som læge. Jeg er sikker på, at de fleste herinde kender den der gåde, som handler om, hvad forskellen er på Gud og en læge. Og det er, Gud ved godt, han ikke er læge. Så det er den, der er afspejlet her også. Så kan man sige, okay, med alt det der øv eller udfordring, der kan ligge foran en, hvorfor er der så mange, der synes, at medicinstudiet er så attraktivt, hvis det ikke lige er den der med at veksle karaktererne, hvad det jo næppe er? Det ved I godt. Det er det her. Og meget mere. Jeg kunne bare ikke mase flere billeder ind på det her slide. Men I har en uddannelse nu, som giver indsigt i og overblik over og viden om de helt utrolige processer, der er i spil fra undfangelsen til det hele menneske. I har indsigt i, hvad der skal til for, at kroppen fungerer, som den skal. I har indsigt i, hvad der sker, når den ikke gør. Og hvad man med nutidens viden kan gøre for bedst muligt at genoprette den balance, der er gået i udu af den ene eller den anden grund. Og samtidig så ved I også godt, hvor lidt vi ved i virkeligheden, og hvor mange nye spørgsmål, der skal stilles og besvares af samarbejdende klinikere og basalforskere, og hele tiden med respekt for, hvordan ny viden testes op mod eksisterende, inden der træffes valg om ændringer i diagnostik og behandling, så vi sikrer, der altid er bedst mulig evidens for, at vi hele tiden bruger den bedste viden, som det tilbud sundhedssystemet giver. Det er den uddannelse, I har valgt, og det er den, som I nu har afsluttet. Og det er ret fantastisk. Og I har det måske sådan her inde i hovedet. Måske mere lige efter den der gode fest, I holdt forleden dag, men sådan havde jeg det i hvert fald, da jeg var færdig med at læse medicin. Jeg tænkte, nu skal jeg læse en roman. Væk med alle de der bøger, ind med en roman. Og af en eller anden grund valgte jeg Krig og Fred, som er en ret stor roman.
Og de havde alle sammen et russisk navn og et russisk kælenavn. Og inden der var gået 10 sider, så opdagede jeg, at jeg sad og tog noter. For at huske den ene Boris fra den anden Boris, så lagde jeg den væk. Jeg fik faktisk aldrig læst den færdig, så læste jeg noget lidt mere letbenet. Men man kan godt have det sådan der. Men det går jo over på et eller andet tidspunkt, om ikke så forfærdeligt længe. Og hvad skal der så ske bagefter? Der er rigtig mange andre end jeg selv, der har en mening om, hvad I skal, hvordan, i hvilken prioritet og i hvilken rækkefølge. I bliver nu en del af lægerne eller sundhedsvæsenet, som er sådan to stammer, som omverdenen forholder sig til på rigtig mange måder. I bliver lillelæge eller ny læge. I skal forholde jer til, hvem bestemmer egentlig i den situation, jeg står i her. Du sagde meget rigtigt, at man skal selvfølgelig trække på dem, der er rundt om en, og man skal spørge til råd osv. Men på et eller andet tidspunkt er man også nødt til at finde ud af, er det mig, der har ansvaret for at træffe beslutningen nu? Så skal jeg jo gøre det. Og hvornår i hele det her forløb, hvor længe skal man vente, før man har en holdning? Sikkert ikke særlig længe. Hvornår må man, hvornår kan man, hvornår tør man sige sin holdning som den lille nye? Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man gør det rigtig hurtigt, fordi I skal også tænke på, at I kommer ud i systemet nu med de friskeste øjne på, hvordan det der system fungerer. Man har ikke friske øjne særlig længe, så bliver man ligesom en del af systemet, man accepterer, hvordan procedurer og processer er, så gør man bare ligesom de andre. Så bevar den der skarphed og nysgerrighed, så det er okay at sige, hvorfor gør vi egentlig sådan her allerede fra dag et, også selvom der er nogen, der sådan, og vender øjne lidt og sådan noget. Det må de godt. Det gør I også, når næste hold kommer om et par år. Så meget i tråd med det, du sagde, vil jeg sige til hver enkelt af jer, hold godt fast i dig selv og vær tro mod dig selv. Du er ikke kun dit job, men det, at I har valgt den uddannelse, I har, gør, at jeres uddannelse bliver en integreret del af jeres person. Og det er også okay. Det kan man godt styre, og det kan man godt bruge til noget. Og man skal værke efter, hvad man selv vil. Og så skal man huske, at det kan altså godt ændre sig undervejs. Og jeg synes, at det var et rigtig godt råd fra dig også. Snak med nogle andre om, hvordan det er. Hvis nu det er enormt svært og frustrerende og ubehageligt, så bliver det kun bedre og nemmere at takle, at man snakker med nogle andre. Det kunne jo være, at der var en, der lukkede sig op og sagde, sådan havde jeg det også for et år siden, nu skal du bare høre. Og det er måske den, hvor man har tænkt. Der er en, der aldrig har haft et problem der, som bare blæser derudaf. Det er godt at have en masterplan eller flere for det der forløb, man skal i gang med nu, for der er så mange delelementer, så man bliver lidt tabt i alle de der små stop, der er undervejs. Men det er også rigtig vigtigt, at man lige kigger ned ad sidevejene og rundt om hjørnet og siger, byder der så noget der, som taler mere til mig, er det måske det, jeg skal? Og så prøver jeg at stoppe op en gang med mig og tænke, hvad var motivationen for det her i første omgang? Hvad var min passion? Er den der stadig? Måske er den der om 2 dage, hvis nu er den rigtig, rigtig træt. Hvis den slet ikke er der, så skal man måske lede lidt efter den og blæse støvet af den og tage den op igen og finde ud af, om man er i gang med det rigtige. Så her starter fremtiden, den ene af dem i hvert fald. Her starter jeres fremtid som læger. I har holdt en fest, I aflægger lægeløfte, I stopper faktisk op og mærker, at det er nu, det sker. Men husk at mærke det rigtig, rigtig meget. Fordi det skal ligesom indgraveres i jer, at det er nu, der er overgangen fra studerende til læge. Så er der andre overgange, men den her, den er rigtig vigtig, og den skal nydes. Og overgangen skal bruges, jeg synes, den skal bruges godt. Jeg har et yndlingscitat, som handler om fremtiden. Det kommer fra en dame, som ikke var læge, men hun var præsidentfrue i USA i rigtig mange år. Hun var USA's repræsentant i FN, og hun er en af hovedarkitekterne bag FN's menneskerettigheder. Så hun er en klog dame, og så er hun en enorm leverandør af citater, som hun har sagt det hele selv, det ved jeg ikke. Om hun har sagt det her er heller ikke så vigtigt. Jeg synes bare, at det er et meget, meget, en meget fin udtalelse, for hun siger, at fremtiden tilhører dem, som tør tro på deres drømmes skønhed. Så I skal huske at drømme, I skal huske at nyde det. Kæmpestort tillykke til jer alle sammen.